er Victor med holdtejle. Nu det vi så se, om han laver en tøj. Og det er dog han så et. Vi vender tilbage om 24 minutter. Og vi kommer i den. Jeg filmer. Og vi venter lige 5 minutter mere. Nu kan vi lige se Victor her. Hvordan har det så sat med? Sommer, yeah! Og vi venter lige 5 minutter mere. Og nu kommer Victor med den seje Tulle. Han er den bedste i hele Danmark. Vi fortæller en historie, og det er den, I hører nu. Vi vender lige tilbage til Victor. Se til 5 minutter, du får en film. Og det var så det. Og nu skal vi se Victor. Og det er så Victor, der betyder. Og han har nogle tuller. Jeg ved så ikke for mange, men vi vender tilbage. Se nu. Hej hej. Nu ved 5. Og nu kommer Victor i den. Nu var 5. Headshot. Kom i daghanden. Og det er ikke noget, det vi.